Halløj. Halløj. Nå, så har vi lidt bedre tid lige nu. Ja. Vi skal ned og massere os. Men du skal aldrig nogensinde glemme, at vi elsker jer. Aldrig. Det er... Jeg ved ikke, hvad der er, der går galt. Men det vil selvfølgelig hjælpe, hvis du siger til din rådgiver, at du gerne snart vil se os. For vi er for at vide, at du ikke vil. Ja. Men du skal være klar over, at vi elsker dig rigtig, rigtig højt. Og du er altid velkommen til at skrive en sms, eller ringe, eller hvad du har lyst til. Og vores telefonnummer, mit telefonnummer, det er jo lagt på en anden video. Så det kan du se der. Ja, kan du altid finde. Vi skrives ved. Jeg kunne ikke kommentere den video, desværre. Nej. Men du er lækker, du er flot, og du er sød, og du er ligesom jeg kan huske dig. Ja, Du er fantastisk. så fantastisk. Vi ses. Elsker dig.